hele halen rundt. Prøv at trække hele halen rundt med. Hva? Jeg tror, du skal trække i longen i stedet for. Jo. Når hun trækker i de der tøjlerne, så bliver de snævret sammen, så omkring hun. Ja, men jeg tror bare, hvis hun... Under kæben på ham. Når hun sætter mod i longsen, så drejer han op bare hovedet rundt til hende. En masse gange rundt om. Rundt i hele hallen. Jeg tror, det var mig, der skulle tage den først. Han er ikke så øvet. Hun havde en pony, men det er flere år siden.